Når jeg har aktiveret en notesbog inde på et holdsite, som er den, der fremgår herovre til venstre, så vil jeg selvfølgelig gerne åbne den, så jeg kan begynde at tilføje noget indhold. Og når jeg trykker på linket, så åbner der sig sådan en OneNote online udgave. Det er altså en udgave af programmet, som ikke har så mange forskellige funktioner i sig. For eksempel kan man ikke tegne herinde. Og den kører via min browser. Det er Chrome, jeg bruger lige nu. Så den har hele tiden lidt forsinkelse. Den er lidt langsom, hver gang jeg skal trykke på et eller andet. Ligesom vi kender, når vi bruger Word online for eksempel. Jeg vil gerne åbne den i det fulde OneNote-program. Og derfor trykker jeg Åbn i OneNote. Og så åbner mit OneNote-program, som jeg egentlig har liggende på harddisken. Det åbner af sig selv og downloader den her notesbog fra holdet. Her kan vi se titlen, at det er et NF-hold fra 2013 fra Svendborg Gymnasium. Lige nu er der ikke noget andet indhold i den, men det skal der snart komme. Så jeg tilføjer min første overskrift, første modul, og nu lukker jeg så programmet. Sådan. Det betyder så nu, at hver gang jeg åbner OneNote-programmet, det har jeg liggende en genvej til hernede i proceslinjen, så åbner den automatisk op den notesbog, jeg brugte sidst, og det er i det her tilfælde den for det hold, vi lige har set på. Så nu er jeg faktisk klar til at skrive noget forberedelse ind, eller tag det op på tavlen og tegne på det, eller tilføje tekst. Så det er den vej, du skal komme ind og se dine notesbøger. Det er ved at starte programmet fra en genvej hernede i proceslinjen. Det tager alt for lang tid at gå ind i Office 365 og trykke på notesbog, og den så skal til at åbne op. Nej, du har genvejen liggende hernede. Har du flere notesbøger, så kan du vælge mellem dem ved at klikke simpelthen her på titlen. Og der kan du vælge lige den notesbog for det hold, som du skal i gang med.